Alle sammen, og velkommen til øh, noget meget mærkeligt vil jeg gerne sige til at starte med. Og øh, jeg vil lige sige, at inden den her video starter, så hvis I ikke øh, er nogen, hvis I er nogen der øh, er meget overfølsomme over for farver eller et eller andet, så øh, ja, så skal I ikke se den her video. Den er meget dum, kan jeg godt mærke. Den, jeg tænkte bare, det kunne være sjovt at prøv lige at se her, og tage en random texture pack på og spille noget Bedwars. Og øh, nu, må, nu kan det være, at I tænker, at det var da den dummeste idé i verden, og det er meget muligt så, øh, så ja, men, altså hvis i ikke vil altså i kan jo bare klikke væk fra videoen ikke gå noget hate eller noget bare klik væk fra videoen hvis i hvis i er ikke er nogen der har lyst til at få AIDS. så øh, så klik væk fra videoen så i hvert fald så øh, ja så ja, det det er meget uheldigt men jeg tænkte det kunne være sjovt at lige spille lidt Bedwars med en meget random texture pack og øh, og det er så det vi gør nu Æm, og I kan se, det er helt er meget mærkeligt. Og det hele er i en hvad øh, re uh, jeg regnbuefarve. Øh, og ja, der er i hvert fald regnbuefarve dirt. Prøv at tænke dirt af en dag regnbuefarve. Og så prøv at se ham med Villager. Prøv at se, hvor dirt han ser ud. Han har bare sådan en dollartegn hoved og så sådan en lille bitte. What? Det sidder på hans næse. Okay, har han også noget på siden? Han har to hoveder på siden. Okay, det er i hvert fald en dirt mand. Æm, men, øh, men det tænker jeg oh, ikke egen for. Nå, det er den forkerte mand. Det har man, vi skal tage med. Øhm, men øh, men jeg, jeg tænker, at det kunne være meget sjovt. Så øh, hvis, så, hvis du godt kan lide det, så smid en like med den her video. Jeg skal, jeg skal nok lade være en af dem, der smider. Der øh, står og siger alt muligt med, at I skal smide likes, inden videoen er færdig. Det er jeg ikke sådan rigtig tilhænger af. Jeg tænker mere, at I skal smide like, hvis I kunne lide videoen, ligesom efter I har set den. Ikke? Så, øh, ja. Øhm, men i hvert fald, så er vi simpelthen... Er det her ikke diamond stedet? Er det vandet der? Hvad er det? Nå, det er bare glas. Okay. <laughs> øhm, men hvad er det her? Hvad gør det her godt? Hvad gør det her godt for noget som helst? Er der noget her? Er der en diamond generator? Kan... Nå, det var bare sådan et random sted, sådan lige pitstop Hvis du bliver træt af at bygge, kan du da Kan du da slå lejr På den her random ste stenbunke, der ligger her Nå, men lad os prøve lige at overveje det der What? Hvad sker der? Hvad sker der? Er det solen det der? i sol Nå, men lige tager simpelthen bare ind til midten Åh, oh, vi er allerede ind til midten, halløj Og så er der emeralds, hvad er det her? Åh, oh, der ligger nogle emeralds der ligger nogle, øh, nogle bussemænd <laughs> en, en What Okay der døde min seng Det er også, det er også uheldigt øhm, Men øh, hvad sker der her Hvad er det der overhovedet Jeg ved ikke engang hvad det er jeg kan, jeg kan ikke engang sige hvad det er Det er et cobblestone Gætter jeg på Men ellers så øh, Ellers så pas Fuldstændig pas øhm, Og hvad det er sne, det Sne <laughs> Ja igen ingen anelse Nå lad os bare tilbage til vores ø Nu har vi otte øh, emeralds Og hvad, vi har øh, rød ø Så vi skal den her vej og jeg kan mærke, det var blå, der er rimelig meget bygget over Øhm, så øh, Så ham skal, han kommer nu, han kommer nu Han kommer nu, okay, hvis, kan vi nå Kan vi egentlig lige nå at købe noget armor Køb armor, der Øh, dø, dø Dø, ja tak Ja tak, farvel med dig Nå, så har vi øh, to emeralds Og utilities, og så kører vi lige Okay, vi har ikke råd til det Så jeg tænker, vi køber nogle øh, Nogle golden, what Øj, nej, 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 Ja, det var, det var mindre heldig at jeg sige. <laughs> men ja, det, jeg var lige ved at blive glad over, at prøv lige at overveje, eller ikke glad, jeg vil lige ved at blive sådan, prøv lige at overveje de her, øh, vent lige, vi skal lige hurtigt købe det der, og så prøv at overveje de der golden apples, det ligner sgu da, det ligner, det ligner en, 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 penge eller et eller andet, jeg ved ikke, hvad det ligner, det ligner lidt mærkeligt. Nå, men øh, vi er inde i et nyt spil her, og lad os bare gå hen til diamondsne. Jeg vil faktisk rigtig gerne se, hvordan diamondsne ser ud, på det her, øh, med den her texture pack For det har vi ikke set, vi har set emeralds, vi har ikke set diamonds Og øh, og guld, det er bare øh, Jeg ved ikke, hvad det der er, det er bare sådan et eller andet Hvad er det der? Hvad er det her? Og det her? Hvad sker der? Nå, okay øhm, Lad os købe, det er forkert, det er herovre Vi skal have købt nogle blocks Bam, og så, nej, hvad købte jeg? Hvad købte jeg? Køb sandstone, okay, det kan vi også Det kan vi måske også lige gøre sådan her med Bare lige fordi, at øh, så dør Vores seng ikke så hurtigt Det var, da også, det var måske okay at gøre det her Bum. Der. Og så to ovenpå. Og så. Nej, de kan stadig ødelægge den der. Hvor det var. Så gør vi sådan her. Og. Vent lige, vent lige, vent lige. Sådan der. Yes. Så, øhm... så er vi klar til at gå herover. Og nu har vi lige brugt alle vores penge på vores bet defense. Så ja, det er, det er Men, øh, men jeg tænker, at det kunne være meget sjovt lige at, øh, at høre jeres et eller andet feedback på det her. Om, øh, om I synes, at det er en god idé, at jeg spiller med den her pack. Eller bare med en eller anden random pack. I kan måske også selv... Øh, Læg en pack ned i øh, beskrivelsen, som I gerne vil have, at jeg spiller med. Eller også så kan I sige, øh, er, du, er du weirdo eller sådan noget? Vil du gerne, have, vil du gerne dø i tidligere af AIDS eller et eller andet? Så, øh, ej, det skal man ikke lave sjov med. Men i hvert fald, så, øh, så, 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 skriv et eller andet ned i kommentaren. Skriv, om I kan lide det eller ej. Og jeg tror sikkert, at der er mange af jer, der ikke kan lide det. Og det var også mega dumt, hvad det jeg tænker på. Jeg tænkte bare, at det kunne være sjovt. Jeg synes i hvert fald, det er rimelig grineren. Øh, men skal vi tage over til ham her? Ham her manden her, og så bare lige flanke ham lige hurtigt. Øh, og vi er Aqua. Vi er, ikke, vi er ikke vand, vi er aqua Eller vi er, hvad er det der Vi er ikke, vi er ikke en baby, der lige har lært at tegne Sin første krusedulle, Vi er simpelthen aqua Nå, øhm, Og hvad er det der Det er simpelthen dirt Det er simpelthen grimt det er, Nej, det er da simpelthen grimt Nå, lad os prøve at nakke ham her Han bliver da godt nok flækkert Hallo, 1 HP, det kan man sgu ikke have Eller, jo, altså Det lyder så lidt mærkeligt, men øh, det kan man godt Men alligevel, så øh, 1 HP Fra 3 til 1 det plejer at være sådan noget i Bed wars, hvor, man, hvor hver gang man nakker en person, så er det sådan, den går for 20, 18, nej 20, 14, 10, et eller andet, og så 3, og så tænker jeg, okay, et slag mere, så løber jeg, og så sådan et HP. Ah, men ah. jeg, øh, jeg ved ikke, hvorfor jeg taler så meget over, om det. Okay, lad os prøve at sharpness, bum, et gyldent et brød, jeg ved ikke, hvad det er, et gyldent et eller andet. Uh, okay, vi har 18 stykker guld, så kan vi lige hurtigt købe en af de der golden apples, der var virkelig weird. Bum, sådan der. To Golden Apples. Hvad kan vi mere købe? Silverfish, Enderpearl, TNT. Øh, nej, det gider vi ikke have. Øh, oh, vi køber et svær. Vi køber et Iron Svær. Bam. Så er der ironsværd, Svær. Åh, oh, vi skal have nogle flere blocks. Flere blocks. Øh, der. Og flere blocks. Og lidt flere blocks. Sådan der. Åh, oh, what? Okay, det ser også mærkeligt ud, det her. Prøv at se det her. Prøv at overveje det. Det er mega mærkeligt. Nå, øh, vi gør sådan der. Og så er vi klar til at gå alle mulige steder hen. Øh, er derinde. Så vi tager egentlig bare herhen Kan lige hurtigt se om han kommer øh, Vores ven som vi nakkede han, øh, han kommer ikke Vent Nakkede vi ham ikke anden gang? Vi nakkede ham ikke anden gang Vi nakkede kun hans seng og så, og så forlod vi ham Ej nej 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 Det var sgu da, det var sgu da dumt Nej, nej nej Hvad laver jeg? Jeg troede bare han var ude der Nej, hvor er jeg dum Okay det var dumt Det var rigtig dumt Nu skal vi til at nakke ham igen og alt muligt Men ved du er, Det tror jeg ikke bliver noget problem Fordi han er allerede løbet Han er løbet langt væk kan vi lige tage hans ressourcer og så gå igen. Okay, det var dumt. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på egentlig. Jeg tænkte bare, når han er, han er ude, fordi vi nakkede ham. Men vi skal jo ligesom også, efter vi har nakket hans seng, så, og han er respawnet, så skal vi jo nakke ham en gang til. Så øh, det bliver vi simpelthen nødt til lige hurtigt at gøre nu. Og det er simpelthen noget, der sker nu. Det sker nu. Bab. Bab. Det sker overhovedet ikke nu. Jeg kan mærke, at det overhovedet ikke sker nu. Nej, det sker ikke nu. Damit. Det sker ikke. Men vi dør ikke, fordi vi har nemlig vores seng. Vi har stadig vores seng. Øh, og det var, det var me, mindre klogt, vil jeg sige øh, men lad os egentlig bare købe nogle flere blocks Og så øh, og så lad os vinde igen Tænker jeg, eller lad os øh, lad os prøve at vinde Okay, og ved du hvad? Hvad er det der? Hvad er det? Skal jeg være bange? Hallo? <laughs> Nå, okay, jamen øh, fedt Bare sådan en random partikel Okay, øh, lad os bare tage herind, og gul han lever stadig videre i bedste velgående, og det måske ikke undre mig over, at det er sikkert det er ham, der går hen og vinder spillet, fordi jeg ikke tog ham ud, og så er der Karma. Oh god, oh god, der er en lige bag mig sikkert, fordi han lige har destrueret min ting, og så kommer han efter mig. Got him. Got, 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 him. got him. Øh, så gør vi sådan her, og så gør vi sådan her. Og så, hvad vil du? Hvad vil du? Og så, der kommer her. Nej, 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 nej. Damn it. Damn it. Okay. Hvad sker der herovre? Og hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det? <laughs> er det en repeater? Okay, det er det, eller en uh, comparator eller et eller andet Det der også bare er weird, det der er da meget mærkeligt Og så har vi den uh, femhoved mand her Okay, lad os bare tage et game mere uden at kigge på alle de her ting Lad os prøve den her gang egentlig at vinde I stedet for at uh, Kigge på ting, kigge på det her mærkelige noget som jeg stadig Jeg så står det stadigvæk ikke Hvorfor jeg overhovedet har, øh, har, har sat den her texture pack på Jeg tænkte bare at det kunne være sjovt <coughs> Æ, nå. Æ, Hvad er det her for et map? Det hedder Playground Okay, det er så simpelthen en legeplads Æm, men øh, ja Lad os bare prøve at se om vi kan vinde det her Nu øh, vi starter vi lige ud her Helt normal style Og får lige den sidste sådan der Og ved du hvad jeg tænker vi gør? Hvor er han anden? Han er her Okay, item, item, det er den her Bum Jeg tænker vi gør Jeg tænker at det vi gør Er at vi simpelthen ikke laver andet end bare at rende ind i midt for Emeralds, og så bare, hvor er Emeralds, øh, der er Diamonds der, og, okay, ved du hvad, vi bygger ind til Diamond, og så videre ind til Emerald, og det gør vi bare med det samme, vi gider ikke tage nogen mennesker ud, eller noget som helst, vi skal bare ind til midten, hurtigt, rigtig hurtigt, okay, så det gør vi, bum, 16 stykker det må vi lige være nok til at købe, øh, øh, så mange, så mange her, 64, det var det, jeg mente, øh, og så tror jeg faktisk, at når vi løber tør, oh, wow, når vi løber tør på blocks, så, øh, så går vi tilbage, og så kører vi også lidt egensvær, for vi mangler kun én guld. Og det, har, det er der nok genereret, når vi når vi kommer tilbage der. <coughs> så det kører vi. Og så er det simpelthen bare ind til midten. Nu skal vi passe på, fordi at man åbner jo altid op, når man går ind til Diamonds her. Og den anden person også går ind til Diamonds. Så åbner man jo op for sådan på en måde hinanden til at komme ind og, og sådan, altså, at tage ens seng ud. Så det skal vi også lige være meget ops på. For jeg vil ikke miste min seng så tidligt i den her runde. Bum. Der. Og. Der. Okay, så vi er simpelthen De første, tror jeg ah, jo, ja, jo, vi er de første, tror jeg øh, Og der er kun desværre kun spawnet en emerald I hver, men det kan vi simpelthen godt overleve med så, øh, så nu tager vi lige hurtigt De her emeralds, og så når vi kommer hele vejen Tilbage igen, så er de, så er de simpelthen spawnet En gang til, så, øh, så der kan vi faktisk Rende tilbage og tage dem igen øh, Så der kommer en mere, bum, fire styks Og så tager vi lige resten <tryk> øhm, Og øh, hvem er det, hvad er vi overhovedet Vi er grey okay, grey, ser den mærkelig ud? Nej, den anden ser faktisk, okay, det... vores tøj ser mærkeligt ud, men øh, blokken, den ser, sådan, den ser sådan okay ud, og så ved jeg ikke, hvad de har tænkt, og tænkt sammen med vores tøj, altså, hvad er det, der sker her? Hvad er det her for noget rum, rumdragt? Sådan noget alien, et eller andet, det ved jeg virkelig ikke. Men øh, okay, hvor lang tid der er gået 38 sekunder, eller der er 38 sekunder, til der spawner en ny. Så øh, 8 emeralds, det er simpelthen nok for os, til lige at gå tilbage og købe, øh, koster det ikke 4 for Diamond Gear, tænker jeg, eller tror jeg, jeg hedder det. Øh, det tror jeg faktisk, så det, det kører vi lige. Og, øh, og så kører vi også en Ender Pearl. Åh, det er en god idé. Så kører vi, nej, nah, det er faktisk, måske Diamond Svær er lidt bedre idé. Okay, vi kører først. Er det 6 eller, nej, det er 6, det er ikke 2, nej, det er ikke 4. No, nu har vi kun 2 tilbage. Øh, så kører vi lige nogle blocks og et svær, et, og oh, knockback stick. Nah, nej, vi gider ikke købe en baguette det er lige når der er et baguette det der, eller et brød eller hvad det er øhm, vi, har, vi skal købe nogle golden apples, nogle coins her det ligner virkelig coins og så skal vi have sharpness og så er vi simpelthen klar diamond og hvorfor, hvorfor okay der er aqua affinity, hvad skal man bruge aqua affinity til? det har jeg stadig ikke forstået øhm, nå, men nu har vi simpelthen diamond uh, gear, så derfor så kan vi godt uh, gå ud uh, hvad er det der, det er pink og pink er stadigvæk levende. Det er bare et spørgsmål om pink overhovedet er her, eller om pink er live. Er pink ikke rimelig meget live? Det ved jeg så ikke, om man kan se. Jo, Pink Team has been eliminated. Okay, det var pink det der. Så, så det betyder bare, at pink nok er nok øh, af livet spillet Så den behøver vi ikke bruge tid på. Men det vi, det vi skal bruge tid på dog, det er simpelthen at eliminere andre folk, eller laminere. Nej, okay. Øhm, hvad er det? der det Aqua, tror jeg. Det er Aqua der er derinde Så lad os egentlig bare lige nok Aqua Nu spawner den lige om 4 sekunder Så skal vi lige vente Her Hvad er det for noget det der ja, det ser faktisk Det ser faktisk rigtig nok ud det der Det ligner, ligner en eller anden Øh Emerald block der sådan er gået i stykker Okay så Ja den kunne vi godt lave Vi kan også godt lave hoppet her Bam Og hoppet her Bam Og så lige tager Tager vi lige de der diamonds der Okay jeg troede lige han fløj der Men der var simpelthen noget Han kunne gå på Og vi har ikke noget Vi har ikke noget Hvad er det der Hvad er det der Det er et stykke uld han bag os. Han er hermed ikke bag os. Hvad er det der? Hvad er det? Men i hvert fald så... Okay, nu... Oh, han kommer tilbage. Han kommer tilbage. Vi når her meget ikke at ødelægge det der. Og så nakker han. Han ved slet ikke, at vi, at vi så det. Bam, bam, bam. Sådan der, vi nakker. Halv HB. Spis, spis. Og så bam, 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 bam. Sådan der. Vi smutter, vi smutter. Undskyld, vi smutter. Jeg tror jeg hellere faktisk, vi skal have... Vi skal have et eller andet og kunne... Oh shit, oh shit, oh shit. Han er efter os. Bap, bap, dammit. Nej. Okay, vi skal nok have nogle pickaxes eller økser eller et eller andet, Men det er simpelthen også svært at spille med det her et noget. Øh, så det, det vi, det gør nu, ikke? Det vi gør nu. Der vi lige køber iron. Og så kører vi lige en hel masse blocks. Bam, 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 bam. En hel masse blocks. Vi har stadig diamond gear, yes. Og så det vi køber, det er, at vi simpelthen også bare op til... Og købe et eller andet et eller andet øh, hvad hedder det det hedder øh, Pickaxe eller wood eller jeg ved ikke engang hvad det var jeg prøvede at smadre Det det var et eller anden, der, der, der der var bare et eller andet der sagde nej du, du skal bruge et eller andet en eller anden tool til at smadre det og det var ikke min hånd og jeg forstår det var et eller anden skinnende ting okay vi kan faktisk vi kan faktisk tjekke det her det var endstone okay endstone uh, tools så skal vi bruge enten okay vi skal bruge en helt masse uh, en hel masse guld, men vi kan også bare bruge, äh, lave det ud af iron, så lad os da egentlig bare gøre det først. bum. Ähm, kom nu med de sidste tre styks. Halløjsa. Nej, du skal sgu da ikke ødelægge min, du skal ikke, nej. Nej, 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 nej. Hvad laver du? Nej, nej, nej. Bab. Vent i du skal ikke ødelægge den, mens jeg står på den. Det er ikke rart. Puh, puh. What? Jeg, jeg kunne sgu da godt ramme ham derfra. Ja, der kom de der partikler. Okay, vil du lege like den leg? Like? Vi kan godt lege like den leg. Like. Jeg har masser af blocks. Haha, hvad vil du nu? Hvad vil du nu? Bam, bam, bam. Han er væk. Han er væk. Han er... oh, vi har fem em... What? What? Han havde meget på sig. Fem emeralds. Vi skal have købt et diamond svær. Diamant svær. Sådan der. Måske skulle vi have købt en... Uh, diamond svær. Der. Bum. Uh, måske skulle vi have købt... Nu hvor jeg tænker over, det er en enderpearl. Hvad ved du hvad? Ved du hvad? Okay, Invisibility Jump Speed 2. Speed 2, det kan jeg kan rigtig godt lide Speed. I har ingen anelse om, hvor meget jeg elsker Speed. Øh, og Iron Pickaxe vil vi nok hellere have end den her Stone. Og så vil vi også gerne have... Øh, hvad vil vi gerne have mere? Utilities. Vi vil gerne have et Iron Golem. Det har vi så ikke engang råd til. Fireball. Og vi skal have masser af Fireballs. Masser af to Fireballs. Det var ikke masser. Nå, men sådan der. Okay, så det vi gør nu, det er simpelthen, at vi bare... Øh, sådan smutter hurtigt, hurtigt, rigtig hurtigt ind og så nakker vi alles ø lyder det ikke som, eller seng, det lyder det ikke som en god idé? det synes jeg lyder som en god idé, plus vi har endda øh, protection 2 øh, så det er faktisk heller ikke så slemt så lad os egentlig bare smutte ind og så popper vi den her når vi skal til, okay øh, kan du lige være sød? sådan der øhm, så popper vi den her når vi skal til og ind til Arnbort, hvor lang tid var den? den var i 3 minutter og de første 45 sekunder har vi speed 2, eller så har vi speed 1 i tre minutter efter det. Tror jeg, at det sådan det virker, eller hvad? Eller det ved jeg overhovedet ikke. Ingen anelse. Det er bare noget, jeg gætter mig til, siden der står det sådan. Men det her, det er da også bare en... Øh, hvad er det her? Det er en... Øh, jeg ved... Oh, shit! Hvorfor sker det altid for mig? Hvor, hvor, hvorfor? Hvorfor sker det altid for mig? Jeg står og kigger på den her texture pack. Jeg står og beundrer mesterværket. Eller... Jeg, jeg, står og beundrer værket. Og, øh, og så lige pludselig, så dør jeg bare. Det er så utroligt. Altså, det er så typisk for mig. Okay, ved du hvad, nu er vi ligeglade. I er fuldstændig lige, fuldstændig ligeglade. Altså fuldstændig, fuldstændig ligeglade. Nu skal vi bare ind og nakke. Vi har et iron sort. Det er, det er godt nok for mig. Det er godt nok til mig. Nu skal vi bare ind og have nærket folk. Nu er vi ligeglade. Er vi ikke jo, vi er ligeglade. Okay, der er kun rød, yellow og aqua og grå. Okay, rød, okay, vi er grå, så det behøver vi ikke rigtig tælle med. Rød, yellow, aqua. Eller red, yellow, aqua. Okay, der er der aqua. Halløj, aqua. Bab, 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 okay, han bliver babbet, ham der 7 HP tilbage Hvad vil du nu gøre? Hvad vil du nu gøre? Hvad vil du nu gøre? Hvorfor har jeg det som om, at han er hurtigere end mig? Okay, vi skal af her, vi skal af her Det kunne vi ikke rigtigt ja um, yeah. Der løber to tosser rundt her Hopper rundt i kaningården Hvad er det, du laver? Åh, oh, bab, yes Det kan jeg også lave, det der, det der game kan jeg også spille Bab, kom nu Det er min egen ø, det er min egen ø Det er min, what? Han førte mig hen på min egen ø. Okay. Fancy det alligevel. What? Nej, nice. så nakkede han min ø. Det var godt nok smart det der. ja. Øhm, yeah. Men nu er, du, nu er du fanget. Eller når no, du kommer tilbage igen. Okay. Kan også bare dræbe dig fuldstændig. Hvis det er sådan, du vil lege. Så, han er død. Han, jeg ved godt, at min ting også er død, ikke? Men han er død. Øh, må du hvad? Vi har den der speed på. Eller nej, no, no, der har vi ikke. Vi døde jo. Men nu har vi to emeralds. Og det er lige præcis nok til at, øhm, at købe en speed. Og en invisibility, jeg har tænkt, selvom at jeg, jeg ved at de der, okay vi tager en jump og en speed Jeg vil ikke købe noget invisibility, fordi det ender altid galt øh, hvad vil vi gerne have, ironforge, mining fatigue, heal pool, it's a trap Vi skal ikke rigtig, really, vi skal, okay vi venter til vi kan få reinforced armor, armor igen, fordi at det er rigtig godt øh, speed 2, skal vi bare, skal vi bare chokke den nu, skal vi bare drikke den, skal vi bunde den Skal vi, øh, den, hvor lang til går, okay 9 sekunder før vi får nummer 2 Øh, eller før vi får øh, nok til at købe for, øh, Protection 3 på vores gear Det synes jeg faktisk lige vi skal vente på Sådan der, bum 8 styks, okay så er det nu Jeg ved godt jeg har sagt det nu mange gange Men nu det er det nu det er nu Og det er nu i hvert fald Så øh, det vi gør det er at vi chokker den Vi chokker den her, vi chokker golden apple Vi chokkede alt, vi chokkede alt Så er det nu, så er det nu der skal nærgas Æh. Okay jeg rammer ingenting, jeg rammer ingenting Det er også lige meget, for vi nakker ham Han skal ned, han skal ned Nej, sådan. Øh, det var slet ikke tæt på nogen måde. Øh, jo, det var her tæt. Øh, vi gør sådan der. Og nu skal der ikke være nogen bag os. Det er der ikke. Okay, så nu skal vi bare have en hel masse emeralds. Han havde nok også et par stykker. Nå ja, det var dem, han havde taget selv. Så øh, nu skal vi bare have nogle emeralds, så vi kan få en enderpearl. Så vi kan vinde. Altså, det er equals win. Altså, det er lige med vind Okay, vi, vi, kan købe to enderpearls. Og hvor du er, jeg er træt af det der. Nu gør vi sådan der. Og så gør vi sådan her. Okay, nu er det, lige det To enderpearls. Der er to. What, det er godt. To ender Pearls, Og der er to hold tilbage Det er jo lige præcis det vi skal gøre Det er jo mega godt En, en for hver En til hver What det er godt Okay er I klar Er I klar til at vi gør det her uh, Utilities Golden apples Helt fuld på golden apples Oh shit Halløj Halløj, Halløj. Mester ven Nej nej det er ikke nu Det er ikke nu vi taber Det er nu vi taber Det er her meget, nu vi taber Hvorfor Nej der var, Jeg havde lige udtænkt en plan mand Det var lige ikke og alt muligt er Altså. Yes, men i hvert fald så vil jeg sige mange tak, fordi I sad og kiggede på den, den... Jeg vil sige mange tak, fordi I sad og den video. Jeg vil også lige sige en anden ting, og det er, at hvis du har set så langt... Okay, jeg behøver ikke blive ind i sådan en her. Hvis du har set så langt, at du nåede her til det her tidspunkt i videoen, så gå da ned og skriv i kommentarerne, at du har set hele videoen. Eller du har set hertil, eller et eller andet, fordi det fortjener det. Altså, jeg har en idé. Jeg, hjerte, jeg giver hjerte til alle dem, der skriver ned i kommentarerne, at de har øh, at de har set det hele den her video, at de har set hele videoen. Der går jeg ned og så giver jeg jer hjertet, Man kan like kommentaren, og det vil jeg, det lover jeg, at det gør jeg på alle jer som skriver det, fordi I har stået imod hele vejen ud til det her til enden af 8, og jeg vil bare lige sige at øh, I skal nok vaske jeres hænder. Nej, undskyld jeres øjne. Og, øh, og så skal I nok måske lige, øh, lige kigge på øh, små søde får, der hopper rundt eller kattekillinger eller et eller andet, fordi det her, det gør da lidt ondt, også, også selv i mine øjne. Så jeg skal også lige have en pause. <laughs> ja, men i hvert fald, så vil jeg sige mange tak, fordi I så og kiggede den her video. Hvis I kunne lide mig, Mange jeg mange et like, og så er der ikke andet at sige, inden vi ses i næste video. Hej! hej.